Her kan I se jorden med en naturlig drivhuseffekt. Solen skinner på jorden, nogle af strålerne bliver reflekteret tilbage i skyen, mens andre rammer jorden. Derfor har jorden en tilpas varm temperatur at leve i. Her ser I jorden uden drivhuseffekt. Solen skinner på jorden, men fordi jorden ikke har nogen atmosfære, kan den ikke holde på varmen. Jorden bliver så kold, at den bliver dækket af is. Uden drivhuseffekten vil jorden blive 33 grader koldere. Her ser I jorden med en kunstig drivhuseffekt. Solen skinner på jorden, og varmen bliver kastet frem og tilbage mellem atmosfæren og jorden. Jo tykkere atmosfæren bliver, jo mindre varme bliver der sluppet ud. Og det vil så ende op i, at jorden vil blive rigtig varm. Den kunstige drivhuseffekt opstår, fordi mennesket forurener luften med CO2. Ved for eksempel at køre i bil eller producere ting på fabrikker.